Romanerne satte straks fra kampen start Vejle under pres. Harder kun spillet et par minutter, og det er Lakatu, som sparker frisparket. Men Knud Herbert Sørensen er vågen og får reddet til hjørnespark. Vejles modtræk var hurtige kontraangreb, men de kom især i kampen start ofte til kort over for de lynhurtige og boldsikre rumæner. Men her er det Allan Simonsen, der kommer imellem. Og det er Julian Barnett, som tilbyder sig og spiller videre over til John Laursen. Han tager Kurt Bakholdt med. Videre til John Sivebæk. Men hans aflevering er uden adresse. I det hele taget havde John Sivebæk, som gjorde det så fremragende i landskampen i Moskva i onsdags, i første halvleg meget vanskelig ved at få styr på sine afleveringer. Det skal vi se et nyt eksempel på. Det er Madjero, der opfanger Sivebæks svage aflevering og går godt fri i venstre side. Læg mærke til, hvor godt han dækker sin bold. Aflevering ind til anfører Stojka, der elegant med hælen spiller videre til Piturka. Og så er Alex Nielsen i Vejlemålet chanceløst. 1-0 til Støjer. Vejle var sjældne gæster i Støjers straffesparksfelt i kampens start. Her er det Peter Hansen, som sparker frispark efter 20 minutter. Allan Simonsen elegant videre til Brian Bertelsen. Men det hans skud er ingen opgave for den rumænske målmand Dukadam. Brian Bertelsen lavede i øvrigt mange gode ting på højre fløj, selvom han ofte kom til kort over for de fysisk stærke rumænere. Vejles forsvar var på en meget vanskelig opgave mod de aggressive rumænere. Vejle prøvede hele tiden at spille bolden op langs jorden, men det med knep med at finde spilbare medspillere, når der skulle spilles fremad. Her er det Gert E., der kikser en aflevering. Det er Lakatu, som kommer imellem. Men Gert E. nok godt selv tilbage og får reddet situationen i første omgang. Indkastet tilbage til Øvevand, der tager Bølønig med. Og se så en flot 1-2 kombination. Det er målscoren fra før Piturka, der agerer bande. Og værsgo, 2-0 til Støjer. Dermed skulle Vejle altså score to gange, uden at rumænerne scorede, for at gå videre. Og naturligvis stor begejstring hos de 35.000 tilskuere. Men det var som om den anden rumænske scoring satte fart på Vejle. Nu var det alt eller intet, og her har Vejle fået hjørnespark. Det sparkes af Kurt Bakholdt, Julian Barnett snitter videre, og et pragtfuldt saksespark af Allan Simonsen, som får reduceret til 1-2. Se her i den langsomme gentagelse. Det ligner faktisk en indstuderet hjørnesparkskombination, som Allan Simonsen så elegant afslutter her. Det var som om Vejles scoring gjorde rumænerne nervøse. Men her er det dog Støjers bedste mand, organisatoren Madjaro, som endnu en gang udnytter en svag aflevering fra John Sivebæk. Piturka igen som bande. Med denne gang klarer stolpen altså for Alex Nielsen. Men der var flere chancer til Vejle, og her kommer den største. Det er Allan Simonsen, og her Kurt Bakholdt, som kombinerer godt. Angrebet afværges i første omgang, men Sivebæk har set Allan Simonsen, der tøver et øjeblik. Han tror, hvis han er offside, og dermed løber chancen ud i sandet. Efter pausen var det naturligvis spændende at se, om Vejle kunne fortsætte det gode spil og presse fra første halvleg. Men i stedet var det rumænerne, der efter blot 5 minutter afgjorde kampen. Se endnu et godt gennemspillet rumænsk angreb. John Laursen får afværet i første omgang. Alex Nielsen får hånden på, men kan ikke hindre Ballint i at score til 3-1. Og dermed var alt håb vist ude for vejlenserne. Nu spillede rumænerne frigjort, til tider i opvisningsstil. Og her skal vi se endnu et godt gennemspillet angreb, hvor bolden går fra mand til mand på det rumænske hold. Se en herlig helkombination. Fin overlapning i venstre side. Og bolden kommer ikke ordentligt væk. Det er John Laursen, der kæmper med den fine dribler Lakatus. Men heller ikke han får bolden væk. Den havner hos Balint, og han gør det eneste rigtige. Han tager chancen selv, men Alex Nielsen går godt ud i ham. For der først kun afværet i første omgang, og så ind over til anfører Stojka. Slutresultatet 4-1 er en kendsgerning, og Alex Nielsens appel for offside nytter ikke noget. Og det var der vist øvrigt heller ikke nogen grund til i den situation.